Thank you.
Incredible. I must say.
Incredible. Fuldstændig overvældende bombardement i lys og lyd. Meget flot med musikken nedenunder også. Som så meget afslutter. Færgehorn, der er kommet ind, eller så? Ja, det skal ind, der tuller. Nå, selvfølgelig, ja, de skal også være med. Ja, klart. Det, jeg kan opstå, det er dem, deres måde at give bifald på. Ja, ja. Selvfølgelig. Det er faktisk ret imponerende. Ja, fuldstændig fantastisk. Jeg har aldrig set noget lignende. Nej, det har jeg godt nok. Fuldstændig fantastisk. Som ren maskingende ved at salve lyden også ind imellem. Ja, ja. Og så sådan, at jeg tog niveauer hele tiden, der var langs med jorden. Ja. Så er der gået sande mummerne, der kom op på himlen. Ja. Det var meget, meget velkomponeret. Jeg forestiller mig, at det hele er... Altså, det er ikke sådan, at der står nogen, at man tændstikker og siger, nu skal den afsted, og nu skal den afsted. Det er computerstyret. Ja, det tror jeg, det må det være, ikke? Og du lagde mærke til, det var også i takt til musikken, ikke også? Jo, ja. Det var det nemlig, ja. Ja. Det er utroligt. Jeg kan huske, at de spillede... Bridge Over Trouble Water, ja, ja, ja. Start med. Ja. De andre melodier kunne ikke rigtig følge, men nej, de passede jo fint ind. Ja, det passede ind. Ja. Hold da op. Ja, det er... Det var godt, vi fik det med. Ja, det er ikke noget, man kan lave på teater tydeligt. Nej. Altså, det her niveau, altså... De har lukket Libyerskolen for at kunne stille det hele op der. Er det rigtigt? Ja, altså, jeg tror, de lukkede den klokken 6 i aften, så begyndte de at stille op. Der må være mange mennesker involveret. Ja, så det må der. Jeg har aldrig set noget lignende. Det er jo som en en forestilling i Paris overbrænd. Altså, så mange ting, der skal med, ikke? Ja. Selvfølgelig også med lyden og så videre, men at få lagt alle de ledninger ud og hvad det er. Og det må jo være så mange afføringsramper, som man ikke kan tælle til den her. Ja, ja. For det kan lade sig gøre. Ja. Men mindre altså, at for eksempel krysantemumsbomberne, det er sådan nogle rør med bagladning. Ja. Så der ruller en ind, og så bliver den også rør. Ja, ja. Så ruller der en ny ind og så. Ja. Fordi hvis de skal have en affyringsrampe for hver af krysantemumsbomberne for eksempel, så er der vildt mange af. Så er det svært at forestille sig, at der ikke er plads til det. Ja. Selv på en limpørstro. Ja, det er helt vildt. Ved du, hvem der står bag? Altså, ja, det er Tall, Cut, Kettle, Sark, Tall. Tall Chips, Cut, Sark, Tall Chips. Cut, Sark, ja. Det mener jeg da. Det er dem, som finansierer det. Ja, eller, ja. Og så er der en tydeligvis meget, meget avanceret leverandør, som så leverer det samtidig med musik. Ja. Det er faktisk første gang, jeg har set en bevægeri. Forestilling med underlægningsmusik, og hvor det var på slaget. Ja, det var så fint, så fantastisk koordineret. Ja, ja. Det var der. Det var enestående. Det må jeg sige. Det er altså også Danmarks historiens største fyrværkeri. Det er det. Ja, det skriver de. Hold da fast. Det er da meget sjovt at have overvejet det. Ja. Ja, nu skal vi gå tilbage. Lad os gøre det, Ture. Og tak for den her helt fantastiske oplevelse til Cutty, Sark, Tall, City, Race, for at give den her gave til hele Aalborg. Og super tak til den fantastisk dygtige producent og iværksætter af det her fyrværkerishow med meget flot og pompøs og smuk musik nedenunder. Det var det enestående oplevelse. Tusind tak. Derfra. Hej.